jeg har virkelig glædet mig sindssygt meget til dag, altså. Det er sgu min, det er at være i netværksgruppen. Det er min drøm. Altså, det er tydeligt at se, at du udvikler dig. Virkelig klart. Jamen, det følte jeg også selv. Altså, jeg føler, at da jeg kom ind i starten, der var sådan lidt, jeg følte mig lidt ny, men nu kan jeg mærke, at jeg ved, hvor det er. Jeg ved, hvad jeg skal gøre, og hvad man skal ringe til, hvis der er problemer. Ja, Thijs, vi skal jo finde ud af, om vi skal have dig som fast medlem her i gruppen. Ja, jeg er jo meget spændt over det, altså, fordi jeg synes, det har virkelig været godt her sidste år, eller halve år, hvor jeg har været her. Altså, jeg har virkelig følt, at jeg har sådan kommet ind i rollen, og en rigtig netværksgruppe medlem. Virkelig det bedste, jeg er. Jeg kan se, du er god, Thijs. Jeg kan se, du har det der. Det minder mig meget, meget, meget om mig selv. Altså, når jeg kigger på dig, så tænker jeg, hvad kan jeg hjælpe dig med? Og hvordan kan vi få det her til at fungere? Og der har du været sindssygt dygtig. Det eneste, jeg tænker på, og nu tænker jeg bare, har du håndteret printeren? Lige den episode, den var måske ikke helt så godt. Altså, jeg ved godt, det gjorde sgu med, altså det gjorde det bedste. Og jeg kan huske, altså I sagde til mig jo, at det skal 10% ekstra på Haman, ikke? Og jeg tænkte lige, at så bliver lige, så kan man lige gøre lidt ekstra, det ved til at hjælpe, ikke? Og det har jeg mærket for første gang, jeg så dig. At du er en prik. Og vi skal have dig op til at blive en bold. En bold, Thijs. Det er sådan en rigtig bold. Nej, hold nu op. Det er her, vi skal hen. Nej. Okay. Det jeg mener er bare, at du er nødt til at være der og leve dig ind i nuet. Ja, det... Og sådan være... Og du er nødt til at hjælpe folk, og det er, altså, du ved, at du skal være på, og det er så godt. Det er så godt nogle gange. Og det er dejligt. Men en gang imellem, der bliver det bare lidt for meget dig, på en eller anden måde. Og der skal du lige huske, at vi er med. Du ved. Altså, det er jo ikke kun dig, det handler om det her, vel? Og det er vigtigt, men det er vigtigt, du lærer noget. Det er vigtigt, du lærer noget. Det er vi helt enige med. Jeg synes, du har... Du skal klare det godt. Det har du. Ingen tvivl. Det er godt. Det er jeg glad for, at I hører, at I har været stresset med det. Jeg har hørt fra de andre, Thijs, at du kan finde ud af at håndtere netværksnedbrud.
Ja, netværksnedbrud. Ja, det er jeg rigtig god til. Der var lige, altså, jeg ved godt, der var en lille episode, hvor jeg måske sådan var lidt for ivrig over at hjælpe. Og det kan godt være måske, at Bjarke måske var lidt... Men altså, jeg synes, at det handler om at hjælpe hinanden, ikke? Og det skal vi jo gøre her i netværksgruppen. Det synes jeg, der synes jeg lige, at hjælper meget på. Og pengene. Og serveren, du. Det fik vi sgu igennem. 5.000. Sådan. Jamen, jeg siger, jeg gør mit arbejde, altså, jeg gør sgu, hvad jeg kan, altså. Vi skulle regne med mig. Kan jeg sgu? Ja, vi er jo glade for, at du fik stemt medieserveren igen. Og Thijs, lad mig høre, om du har hjulpet til ud til tv-stuen? Jeg har det rigtig meget til, synes jeg. Sådan, hvis folk har problemer med fjernbetjeningen, så har jeg været rigtig god til at hjælpe til. Ja, men vi skal også tage en beslutning omkring det her. Det er jo et liv. Du ved, jeg har en mavefornemmelse, og du ved, og det er godt. Det er slet ikke det. Men det kan ikke kun være, altså, jo, altså, det er jo den vigtigste gruppe på kollegiet. Det er klart, og det kommer til at være, altså, det fylder, og det er noget med kollegiet, og det er en stor beslutning. Og vi kan ikke bare, altså, jeg kan ikke. Der må jeg ikke sige, jeg kan ikke. Der må jeg sende dig hjem, Thijs, hvis det er. Hvis det er bare mig, så må jeg sende dig hjem, for det er jo ikke kun dig, det handler om. Men Morten, jeg ved, der
Jeg kan altid regne med dig, Morten. Det ved jeg. Det er en stor beslutning. Jamen, jeg tror ikke, vi kan tage den her beslutning alene. Jeg tror, vi er nødt til at have hele kollegiet med. Okay. Ja, skal vi ikke fejre det? Jeg kom ind. Tillykke, Jeg kom ind. Jeg kom ind. Ja, man. Yes! Det er lykkedes. Fuck, hvor nice, mand. Ej, det er en fest. Wow! Der er noget, der vibrerer min lomme. Nice. Skål, Tyler. Skål. Skål. Skål, baby. God generalforsamling.